Manden bagved mig, Zakaria Asida, er en af de største profiler ved stævnet i Horsens og et af de bedste bud på en dansk OL-deltagelse om 2 år i Beijing. Men faktisk skulle han slet ikke have været med, hverken i dag eller ved det kommende OL. Kampene ved OL i Athen skulle have været Zakaria Asidas sidste. Han var 32 år og havde besluttet at stoppe på toppen. Men så røg det danske medaljehåb ud i første runde til jordaneren Ibrahim Kamal. Jeg vil gerne have en bedre OL end den, jeg havde sidst, og det kan næsten ikke blive ringere. Det er som at falde ned fra en hest, ikke? Altså, man er nødt til at rejse sig op og så hoppe på igen, kan man sige, ikke? Og det er faktisk det samme, der sker her. Med andre ord, nederlaget gik hans ære for nær. Og Asida var nødt til at tage en OL-satsning mere. Hey, det handler om at få den rigtige afslutning, eller så man kan se sig selv i øjnene, ikke? Folk står i kø for at fortælle den nu 34-årige sværvægtskæmper, at han har alderen imod sig. Hvis han klarer sig med til OL i Beijing om 2 år, er han feltets ældste. Men den slags anfægter ikke rødoverkæmperen. Jeg synes, det er en skam at stoppe nu, når jeg stadig godt kan man sige, ikke? Og hvis der er 1,5 år mere, hvorfor ikke prøve? Og landstræner Jesper Rosen, der indtil OL var klubkammerat og træningsmarker med Asida gennem alle deres år på landsholdet, kan godt se Asida i kamp i Beijing i 2008. Så længe at indstillingen er der, lysten, det hårde arbejde, og selvfølgelig at man har det niveau, som skal til, jamen, så er der ikke noget problem. Zakaria Asida nævner sin stædighed, når han skal finde en svaghed hos sig selv. Men samtidig er det den vedholdenhed, som har sendt ham op i verdenseliten. I modsætning til næsten alle topidrætsfolk, begyndte han først på sin sport som 20-årig. Den fordel, jeg måske har haft, det er måske, at jeg har haft et bredere syn på tingene. 4 år efter var han på landsholdet, og hans varemærke blev hurtigt den kompromisløse indstilling. De seneste 10 år har han vundet 8 Danmarksmesterskaber, 4 nordiske mesterskaber og sølvmedalje ved VM i 2003. Jeg vil jo gerne, ikke? Og jeg giver ikke op, kan man sige, ikke? Der er mange, der ligesom siger, okay, nu har vi prøvet 1 gang, 2 gange, så det er det, ikke? Jeg bliver bare ved, kan man sige, og på et eller andet tidspunkt mener jeg også, at jeg rammer den. Sådan griber han livet an, hvad enten det drejer sig om sport, sit job som rådgiver i Danske Bank, eller tiden hjemme hos konen og den 4-årige søn. Jeg ved, det er det, der skal til, ikke? Og tingene er i de rammer, så er det sådan, jeg kan præstere, ikke? Eller det er ligegyldigt, om det er her, sportsmæssigt eller i andre sammenhænge, men det er sådan, jeg har det bedst, ikke? Men selvom ambitionerne er høje og målene klare, så er det ikke lige til at sætte ord på det, han drømmer allermest om. Anerkendelse, tror jeg, et sted. At det, man gør, og det, man står for, det er godt og positivt og forbillede for nogle andre, og samtidig med, at det er den person, man er. Det er sådan ændret tilfredshed, og det er den, jeg ligesom måske drømmer om. Og drømme kan som sagt godt gå i opfyldelse. Lad os komme tilbage til Horsens og se, hvordan det gik Asida i finalen. Vi kommer ind i anden runde. Anden runde skal vi til sværvægtsfinalen. Sidste kamp ved Scandinavian Open. Zakaria Asida i blå vest, som fører 2-0 mod Fikret Filiki, hans klubkammerat fra Rødovre i rød vest. Og Zacharias, han har jo en komfortabel føring her på 2-0. Men igen, så ved vi, at det er ikke ret meget 2-0. Og her der ser vi, hvor det kan gå. I et angreb på et forsvar bliver der stillingen lige pludselig ændret til 3-2. Så tingene de ændrer sig altså hurtigt. Zakaria Asida, han har vundet DM-guld de seneste 8 år, kun afbrudt af 2005, hvor han var skadet. Han har vundet lige siden 1998. Han har vundet VM-sølv i 2003 også. En rutineret mand. Ja, og han hiver også lidt for meget i Fikret her og får en advarsel fra det, og han ved også godt, at han tog lidt for godt fat. Derfor så giver han et smil, og der ser vi et spark, der var tæt på at komme op og ramme Fikret i hovedet. Igen bliver der givet et point til hver her i en duel. Og det kan ændre sig meget hurtigt. Sådan en duel kan lige pludselig vende hele billedet til den ene eller den andens fordel. Så længe man ikke har mere end 2-0-føring, så skal man altså ikke tage noget for givet. Så skal man være på mærkerne.
Nu ser vi, de skifter benstilling ind imellem. Er sådan 2 kæmper her lige gode med begge ben? Nej, det er de ikke, og det ville være unormalt, hvis de var. Men det er simpelthen teknik. Og hvis du lægger mærke til, så kommer angrebene, når den ene han enten skifter ben eller går tilbage. Det gælder om at fange hinanden på det forkerte ben. Og her der får de en henstilling af, at de er for passive. Og næste gang så vil der falde en advarsel til den, der går tilbage. Og der sætter han så et ordentligt kontraspark ind og følger op på det. 6-4 til Zacharias Asida. Man kan jo godt se her, at det er lidt tungere kæmper end dem, vi har set i de 2 foregående finaler. Ja, det er giver så også udslag i. Det er lettere at høre, når pointene er der. Det synes jeg, i begge Zacharias kampe har han i hvert fald lavet sine point, så man ikke går i tvivl. Anden runde er slut. Stillingen er 6-4 til Zacharias Asida mod klubkammerat Fikret Filiki fra Rødovre. Du må ikke lade ham sparke 2 gange, når du kun sparker 1 gang, vel? Når han står, han vil meget gerne komme forreste ben. Så skal du komme først på bagsiden, og så bagefter med den anden. Først på bagsiden, og så bagefter lige med den anden. For så laver han kontra med sit bært. Du skal sparke 2 spark nu. Prøv at lave samme ben. Hvis du står sådan her også, 2 muligheder. Det ser vi så en af deres udvekslinger, hvor de begge 2 høster point, og det er fuldstændig velfortjent. Okay. Den første giver ikke noget til Zacharias, den anden sidder der. Og det er som regel sådan, han laver sine point. Så er vi i gang med 3. og sidste runde i det her Scandinavian Open. Det er fjervægtsfinalen. Zacharias Asida i blå vest og Fikret Filiki med den røde vest. Det er altså manden, der ligger ned her. Og vi ser her en Fikret, der skal frem efter her, hvis han skal gøre sig forhåbninger op og indhente Zacharias. Og Zacharias er selvfølgelig godt klar over det. Så han afventer situationen lidt her. Kommer igen med hans forreste ben. Når han sparker forreste ben, så plejer han at følge op på det og høste sine point. Men Fikret har efterhånden rettet den ud og går ind på sådan en tæt afstand, så han ikke kan få sparket sin efterfølgende spark. Det er jo virkelig lynsnare reaktioner, der skal til her, for det er jo... Ja, det kræver jo endnu mere, end man har set i så mange andre kampsportsdiscipliner. Det kræver en reaktionstid, der er nede på nærmest det minimale, hvis man skal have udbytte af enten sin kontra eller sin angreb. Og der foregår et psykisk spil her, det gør det, og han prøver også at hisse sig selv lidt op. Han er godt klar over, at der skal ske noget. Der er 50 sekunder tilbage. Han er bagud med 2 point. Fikret, så han prøver her at prikke lidt til ham, og Zacharias, han er klar over, at det udnytter det erfarent med et forreste ben. Så slår han kontra Zacharias Asida og fører nu med 7-4, der mangler 40 sekunder i Scandinavian Open-finalen i sværvægt. Og vi ser her en dommer, der siger, at de skal få lidt mere gang i kampen. Det får de ikke, må man sige. Og så må han altså til at få givet den advarsel, for det er ikke meningen, at de skal stå og kigge på hinanden. Og der får vi lidt gang i den igen, og det giver et point til hver. 8-5 altså. Stillingen stadig 3 point i Zacharias Asidas favør. 10 sekunder er der tilbage af finalen. Ja, Zacharias har gjort det, han skal. Han er foran her. P8-5, og kampen er 3 sekunder tilbage. Så han har vundet Skandinavien endnu en gang. Og det griner han også af. Det er han godt klar over, og det er velfortjent. Han kan næsten ikke vente. Han vinder sit 17. større stævne, Zacharias Asida, her med sejren i Scandinavian Open over Fikret Filiki, hans klubkammerat fra Rødovre. En ganske fortjent sejr til den rutinerede Asida. Da jeg tager den sikkert hjem, ikke? Jeg er ikke spragnende eller noget, men sikkert arbejde, ikke? Og det er der også plads til her. Men betyder det noget for dig at få sejren i Scandinavian Open med ind på rekordlisten? Jamen, det betyder noget for mig. Jeg tænker ikke om det betyder noget. Altså, det er en del af en forberedelse, en langsigtet forberedelse, ikke? Og der skal jeg prøve nogle ting, og selvom jeg måske ikke har det så godt i dag, så er det også en generalprøve, sådan at man også kan præstere på de dage, man ikke har det skidt, ikke? Men hvorfor har du en skidt dag? For det kan vi jo ikke se. Nej, men altså... Jeg synes ikke, altså... Jeg er sådan lidt døj med noget forkølelse og sådan noget, ikke? Og det er jo ikke noget, man lige råber op om eller noget. Altså, det siger man jo ikke noget højt om. Og altså... Jeg kunne godt tænke mig, at jeg var bedre, mere skarpt og få noget andet frem. Og når jeg ikke kan det, så synes jeg selv, det er en skidt dag, kan man sige, ikke? Og så er det okay, at jeg vinder alligevel, ikke?